I dag vil jeg gerne vise jer en teknik, som er rigtig, rigtig god til at bruge åndedrættet til at skabe balance. Det er en øvelse, som man egentlig ret ofte ser i for eksempel i starten af en yoga-time, og nogen bruger den også i deres meditationspraksis. Det gør jeg for eksempel også selv. Og øvelsen den virker meget afslappende. Den kan ligesom få skabt et flow igennem et flow og en øvelse og en følelse af ligesom at åbne op på en måde. Og det kan virke enormt afstressende for mange af os. Nu vil jeg lige forklare jer det først. Det man gør, det er at man tager sin langfinger og sin pegefinger, og så sætter man dem på det man kalder det tredje øje her på panden. Så det man gør, når man har gjort det, det er at man begynder at trække vejret skiftevis igennem næseborene, mens man så bruger sine fingre til at lukke henholdsvis venstre og højre med. Og det er faktisk ret simpelt. Jeg skal nok lave et par runder sammen med jer. Man skal satse på omkring 5 minutter. Og hvis man synes det er svært at starte med, så kan man også bare sige 10 runder for eksempel. Det har virket ret godt for mig at gøre det sådan. Og så omkring det med tankerne, når tankerne kommer, så tænk tanke, og så fører din opmærksomhed tilbage på åndedrættet. Det er det, der gør, at du øger din opmærksomhed på åndedrættet, samtidig med, at det også skaber en enorm balance. Så hvis du er frisk, så er jeg også frisk. Så nu laver jeg et par runder, og jeg skal nok guide imens. Og så jeg tænker, at vi laver 5 runder, hvor jeg guider, og så laver vi 5 runder hver især bagefter. Så du tager dine langfinger og dine pegefinger, sætter den imellem øjenbrynene. Så tager du inderne gennem begge dine næsebor. Så tager du din tommeltot og lukker dit venstre næsebor og runder ud igennem det højre. Og ind igennem det højre næsebor. Lukker det højre næsebor med ringefingeren og runder ud igennem venstre næsebor. Og ind igennem venstre næsebor. Luk venstre næsebor med tommeltotten. Og ud igennem højre næsebor. Og ind igennem højre. Luk højre næsebor. Og ud igennem venstre. Og ind igennem venstre. Luk venstre. Og ud igennem højre. Og ind igennem højre. Luk højre og ned igennem venstre. Og ned igennem venstre. Luk venstre og ned igennem højre. Og ind igennem højre. Nu fortsætter du selv i dit eget tempo. Starter med at ånde ind igennem og ned igennem venstre næsebor. Og ind igennem venstre næsebor.
Tag nu et åndedrag igennem begge dine næsebor. Mærk, hvordan der ligesom er blevet skabt noget rum og noget mere energi. Den her øvelse kan du egentlig lave på alle tidspunkter, hvis du har brug for bare at stresse af. Og ja, som sagt i din meditationspraksis. Jeg tror, jeg glemte at sige, at en runde, det er, at du ånder ind og ud igennem samme næsebor, og det samme i det modsatte. Det er en runde. Jeg håber, I kan bruge den her øvelse, og hvis der er nogle kommentarer eller noget, så er I meget velkommen til at stikke til. Og også med gode råd, for eksempel, hvis det skulle være. Namaste.